Yes. Så er jeg hjemme igen. Jeg har fået hentet pakke med to gamle bundkort. Der var også et brev med sådan en gammel CPU. Jeg mangler en pakke mere. Jeg må huske at oplyse mig om, hvor de skal sende pakken hen. De sender pakken til en forkert by. Men det er også flot vejr derude. Tænk på, at jeg er stadig ved at lufte ud. Jeg kom først op 11:15 der. Tænk på at lige gå ned i skraldrummet og smide den skærm ud. Jeg kan ikke få den til at virke. Jeg har prøvet to gange. Så er der en lille pose med nogle flere ting. Lige for det ud af min lejlighed. Og så er der også flot vejr. Så lige tænk på cykel til Lidl og så købe en frisk leverpostej. Så 7. og 8. dag, den udløber den 12. eller sådan. Jeg slik den i 13. Men hvad jeg får lige taget til Lidl. Købe lande, jeg kan også købe to hvide boller. Nu skal jeg lys. Men nu har jeg tøj på, så lad gøre lande der, inden jeg er så bare hjem igen, og så skal jeg være inden for resten af ringen. Jeg skal også tømme skraldespand. Så og så hjem igen, og så bare seng igen, indtil jeg vil have luft ud, så kan jeg jo være så klemt at få varme på i nat. I stuen og i soveværelset, så er jeg varme på. Så, og så kan jeg så se, når jeg kommer hjem for lidt, så kan jeg så se bare få luft og få varme på, og så gå ud og seng igen. Så det er ikke rigtigt, hvad jeg skal lave mere, fordi jeg har ikke nogen penge, og jeg har købt der mål for at drosne over her. Yes, men i hvert fald jeg lige få smidt den skærm ud desværre. Så må jeg pakke. Jeg overgår ikke at pakke videre i dag. Der skete nok i dag, jeg så. Jeg var oppe om 4 nat. Så jeg gider ikke noget i dag. Jeg vil bare lige en tur til Lidl. Køb to sådan saftevand og to boller og en løbestøj. Så må jeg købe chips og slik og sådan noget. Det er kun to gange om året, jeg må gøre det også. Så, men jeg vil lige smide det ud. Jeg putter bare det her video. De bliver en del af det, der jeg skal flytte, så en dag jeg må lige få kigget de der kasser igennem. Så må jeg også lige få kigget noget af det der køkkengrej. Jeg får få noget og spidt noget mere ud. Men det er ikke noget, jeg sådan skal bruge. Der er også nogle kander heroppe og sådan noget. Men jeg skal lige tid til, at der står også noget glas deroppe. Der er sådan en kæmpe glasdims deroppe, og jeg skal ikke smide den ud. Det gengæld kan man bruge den med Lego i eller sådan noget. Lad os lige prøve at tage den ned, det der står deroppe. Det kan være, at noget skulle smides ud. Det er en, jeg har købt en genbrugsbutik en gang, slæbt hjem. Der var
altså hun og de skal passe på, at jeg ikke vælter. Og det er sådan en kæmpe glasing her. Så er der den her, der var brugt til madlavning. Det her, det er sådan et fast fad. Det her er låg. Nu har vi godt tage den ned. Eddike til rengøring. Sådan nogle metal-termokerner kan jeg bruge til et eller andet. Det har stået derop 10 år, det er fuldkommen der som i kaffefilter, skal jeg nok ikke smide den ud. Skal jeg lige blive til rygstolen? Ej, nu har jeg skulle smide den ud. Det er sådan en kæmpe en her. Skal flytte rundt med den. Der var lige en boks med, det kan jeg bruge. Så der er sådan set så er to glaskander, det kan jeg sådan mere bedre bruge til noget. Så er det faktisk tomt herop. Yes, hvor du er, du skal ikke, den er simpelthen for stor, du skal ikke lige smide den ud, den her. Lad os måske smide den her ud, for den er simpelthen for stor. Men det her kunne jeg jo så set godt bruge, men det er også noget, der fylder glaskander. Det er så til saftevand og sådan, det er ikke noget, som jeg lige sådan bruger. Men lad os smide den ud her. Så, fordi hvis den ene går i stykker her, hvis den her går i stykker her, så er der altså bare glasbord ud over det hele. Så, den er væk her. Men jeg vil køre en video, når jeg kommer hjem. Det skal ikke stå sådan her.